Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Ipanema. Her er vi fat i en rigtig klassisk tårremsandal, men lavet med rosa farveglimmer, så den er næsten fin nok til også at bruge, når man skal i byen. Den laver med det her lækre gummimateriale, som både er stødabsorberende og dejlig at gå i, og egner sig super godt til strand og pool. Husk lige, at sandalen er ret lille i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.